gør jeg også. Så, og alle sammen, der har man her i dag, så skal vi spille Portal 2, del 3. Yeah. Hvor er træerne henne? Det er nummer 1. Det er nummer 2, den har vi. Træerne der. Træerne er deroppe. Eller hvordan er fanden med det? Deroppe. Hvor fuck kommer du deroppe? Der tror jeg. Der. Ja, den der, er det ikke? Nå, jo, ja. Ja, og så her. Det er hov. Og så? Oh yeah. Ja. Sådan der. Go, go, go. Ind med dig, sådan der. Det er den orange. Ja, det er faktisk rigtig nok. Nå, er det rigtig nok, det er fordi jeg er inviteret dig jo, så. Ja. Omega lag. Nå, nu lægger det ikke. Lægger det? Ja. Åh, damn you lag. Det er freaking motherfucking lag, man. Hvad nu, der hedder... Kender du egentlig til et spil, som hedder Dot Hack? Nej. Okay, fint. Jeg synes nok, jeg har hørt om det før. Ja, det er også mega fedt. Er det ikke et anime-spil? Jo. Og så. Awesome. Okay, er du her? Nå, okay, det kommer lige om lidt. Det er en... Hvad var det, jeg pullede? Det var en lilla, der var det, ikke? Du skal tage din... Det var en lilla, så jeg skal gøre sådan der. Wow! Nej, sorry! giv mig lige 2 sekunder. Sådan der. Ja, yeah, ja. Yeah. Er du klar? Ja. Sådan der. Yeah. Så, let's go. Oh, shit. Så skal du på en portal der, og så ind derover. Eller sådan noget i stil. Oh. Eller derover. Ja, go. Go, yeah, go, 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 go. Okay, der er en der. Åh, oh, der er en der. Fuck, sådan der. Eller... sådan der, tror jeg, det er. Og så skal det godt sådan der. Prøv, oh, nå, no, der er jeg slet ikke opdaget. Åh, oh, så forsvinder den. Så, ja. Okay, så skal du, så... Hvem gør det? Åh, oh, ja, okay. Skal du gøre det? Okay. Ja. Sådan der. Og så... Og så putte en der. Så skal jeg putte et andet sted sikkert. Der er noget. Er der ikke den der noget? Jo, der. Hvor? Kan jeg... Sådan der. Nej! Nej! Fuck! No. Goddammit. Det var min fejl. En 2 sekunder. Sådan der. Bare lande lige der. Nå. No. Nå, lige meget. Lige meget. Det var fint nok. Min forsvandt alligevel, så vi kan godt sådan der. Kan jeg ramme den der? Okay, nu prøver jeg. Hvad laver jeg? Jeg kunne bare gøre sådan der. Kan jeg ikke det? Jo. Sådan der. Hvor ved jeg, tænkte jeg ikke på det? Sådan der. Og så... Hvad? Nå, der. Nå, den hører der. Den kommer derovre. Ja, i bold. Så, hvor er det, vi skal hen nu? Åh! Prøv at vent. Vent, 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 vent. Så skal du på en eller anden måde hoppe her. Nå, jo, kan du ikke hoppe heroppe, og så slippe den, og så giv mig den. Åh. Eller sådan noget, jeg stiger. Sådan der. Nå. Yeah. Ups. Nå ja, det havde jeg ikke engang tænkt på. Det er rigtig nok. Jeg skal nok lave den. Ja. Du kan bare lige hoppe op. Men det kan jeg jo ikke. Nej, det kan du ikke. Det kan jeg så ikke. Hvad med... Sådan der. Giv mig lige 2 sekunder. Nej, ikke noget. Måske kan du gribe den her, tror jeg. Lige vent. Ej, goddammit, jeg kommer til at ramme den anden først. Ja. Skal ligge en derovre. Åh, skal ligge en der. Der. Nå. Der. Au. Ej, jeg har kæft det. Sådan, nej. Min fejl, vent. Sådan der, og så. Nu. The fuck? Lad dem.
Jeg ved ikke lige, om det er mig, eller sådan der. Godt så. Prøv lige vent. Så putter jeg en der. Putter en der, eller sådan noget. Den stil, kan jeg det? Kan du ikke hoppe herned? Jo, kan du give mig den? Ja, lige herfra. Åh, hvad laver jeg nu for at være? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke nu. Hvad skete der? Nå, der. Nå, der. Jo, jeg har en idé. Kan du lige, kan du på en eller anden måde kaste den herovre? Altså, hvis du tager den, og så lægger den på båndet eller sådan noget. Hvad? Nej. Nej, kan du ikke lægge den på båndet eller sådan noget? Læg den på hvad? Båndet. Nej, eller lige mig. Glem det, jeg går ind. Nå. Sådan der. Ja, kan du gøre det? Nåååh, gør lige som det, gør lige det jeg gjorde. Ej, gør det her. Åh shit, det var tæt på. Sådan der. Yeah, awesome. Yeah. Have you worked out the one good trait humans have yet? Nej. Let me give you a clue. Hey, you're so fast. It's the one thing you can't do. Point. Dolt. Kan ikke gøre sådan her. Nooo. Kan ikke komme. Læg en der, hvis du kan det. Og så giv mig lige. Eller vent, glem det. Bare læg en. Sådan der. Sådan der, tak for det. Så skulle jeg lige gå ind. Okay. Sådan, nu kan jeg gå ind. Ja ja. Ja ja. Men nøj, jeg fik engang forklaret, hvad Dr. Tarek var. Var det det? Gjorde det? Nej. Nej. Du sagde bare, du var en mere spil. Jamen, det er sådan et virkelig fedt spil, hvor at der er sådan, de lever i sådan en verden, som, eller det har et spil, ikke? Eller de spiller et spil, så, som, en, som er en MMORPG, ja. Hvor at, hvad nu det hedder, hvor der sker sådan nogle mystiske hændelser, ikke? Som gør, at, hvor skal jeg lægge den hen? Som gør, at man er nødt til, eller som gør, at de falder i koma. Altså, hvis de, når de spiller spillet. Ja. Så er der sådan en fyr, som skal, eller en pige, som skal, løse opgaven. Eller så skal løse på, mysteriet. Det er mega nice. Cool. Det lyder ellers meget fedt. Ja, du burde prøve det. Men hvordan fanden kommer vi videre herfra? Hvad er det til spil? Men det er til PS2. Nå, cool. Er det gratis? Nej, det er det ikke. det er mega fedt. Det er mega fedt. Du burde prøve det. Du kan få det på biblioteket. I hvert fald de første to. Det er hvordan fanden kommer vi videre? Der. Skal vi lande der måske? Er der noget på den anden side? Jeg tænkte på... Jo, vent. Og så læg en portal der. Der. Læg en portal der. Nej, altså, den anden. Hvorhenne? Nej, så prøv så her. Hvis du lagde en derovre, ikke? Eller hvor det var. Derovre, på den anden side. Ja. Vent. Så jeg gør sådan der. Og så lagde du så lagde du det næste der bagefter. Ja, der ja. Ja, læg en der, og så læg en der. Eller den næste. Nå, ja, okay. Sådan der. Ja. Og så what's up, nigger? Så Så skal jeg lægge en der. Så skal vi det bare sammen igen. Så skal vi gå tilbage. Ja. Sådan der. La. Og så skal du lægge en der. Og der. Og så hopper vi, tror jeg. Og så lægger vi en under os. Gør vi ikke? Nå, okay, jeg hopper. Der. så bare hele tiden, tror jeg. Ja, det ved jeg ikke. Og så bare gør en højere op, kan du ikke? Ja, kan vi ikke det? Jo. Gør det. Lol, hvor er det dumt. Du kan godt skyde igennem mig, ikke? Og der. Der. Se, det virkede. Lol. Awesome. Lol. Okay, du skal gøre den lidt lavere, tror jeg. Wow. Nej. Sådan der. Ja. Yeah. Wow. You did very well. The humans closed this test. Ja, det fik en præcision. Gjorde det? Hvad? Ude på ballade, hedder den. Lol. Oh my god. Lol. Ja, yeah, man. Hvad fanden er det?
føler mig hård. Oh. Hvad, ude på ballade, hvad er det? Det er en præcision, jeg fik. Ja, men jeg gør den. Eller hvad du gjorde, at du fik den? Jeg dansede foran kameraet. Nå, lol. Det har du gjort mange gange, havde du ikke? Nå. Jeg ved det ikke. Nå, okay, fint. Tror jeg har. Ja. Like a bounce. Kom nu. Tak. Vi skal ikke derned, så... Can you believe this? Hell. You can't test plants. We tried. Yeah. Nå, der. Vi skal derned. Snap. Sådan der. Vent. Lige, hvad er det der? For en knap. Den hører til den dernede. Okay, så... Nå, du har lagt den der. Så læg en der. Nå. Og så... Der. Jeg prøver at gå derhen, så kan jeg gribe den. Ja. Er du klar? Ja. Sådan der. Vent. Yeah. Jeg fik den. Prøv at give mig den, sådan der. Kan du ikke lægge... Skulle du lægge en rød i den sted, skal du ikke? Så du ikke kommer derop. På en eller anden måde. Kan man det? Wow. Wow, hvad skete der der? Jo. Nå, der. Kan vi ikke på en eller anden... Kan du ikke lægge den højere op eller sådan noget? Prøv at gå derhen. Der er også godt. Der. Ja, hvorhen? Prøv lige at gå derhen til den der sted der. Og så vil jeg prøve... Her, eller hvad? Rød. Sådan der. Nice. Sådan der. Ja, ja. Du kunne også komme op, kan du ikke? Jo. Nå, nu er det her, bro. Shit. Jo. Bare... Ah. Nå, du lader lige. Okay, fint nok. Så skal vi over på den anden side, tror jeg. Det går vi lige. Hvor er det? Bum. Wow, nu skal jeg passe på ikke tage den. Okay. Nå, du lægger din. Nej, lige du lægger din der. Fint nok. Så er det bare med at lande rigtigt. Åh, vent. Nej. Nå, prøv godt igen. Mm-hmm. Sådan der. Og så var det... Hey, vent. Nå, den er der. Nej, altså prøv... Ja, du... Det var det, jeg prøvede at sige, men... Ja, hvis du lagde en der... Og så lagde du en der... Og sådan noget. Ja, så og så var det, jeg lagde en der. Nej, hvad laver du? Jeg lægger den der, sådan der. Og så lægger jeg den der. Eller der. Jeg ved ikke, hvorfor den er skæv, men okay. Sådan der. Awesome. Wow, shit. Sådan der, og så går vi lige tilbage her, tror jeg. Nej, det er det ikke. Vent. Åh, okay. Nej, det er min lilla der. Nå, så kan jeg, en lilla der. Hvis jeg trykker. Nej, det er også noget. Hvis jeg putter en lilla der. Nej, det er jo min, den her portal. Ja. Jeg skal lave en. Nej, jeg skal den vej. Nå, okay. Okay. Excellent work. If you were human, you would want a reward for completing this test. Det er også den fejl, jeg plejer nogle gange at lave. Det er fordi, man ikke tænker sådan bagud. Det er faktisk meget lette, de her. I forhold til, hvad det var sidste gang. Jeg tror, det bliver sværere. Tror du det? Ja, okay. Meget sværere. Åh, oh, nej. Okay. Nej. Nej, man, det er pisse lidt det her, man. Hvad fanden tror du, det er, man? Okay. Nå, vi var gangster. Ja, man. Just what I think I am. What? Der? Au. Er det ikke bare mig, der lægger det? Ikke for mig. Det lægger lidt for mig. Okay, måske lige en dårlig idé at lægge den der. Kan man ikke reset den eller sådan noget? Måske sådan der. Sådan der, ja. Åh ja, så vent lidt.
Der. Sådan der. Ja. Kan du ikke gøre det samme med mig? Jo, det tror jeg. Du skulle bare gøre det samme, som jeg gjorde jo. Bare lægge der, hvor jeg lagde. Åh. Hvis nu jeg... Du skal bare hoppe... Nej, men du skal ikke have lagt den der, Brent. Jo. Tryk lige... Okay, sådan der. Og så læg der, hvor jeg... Læg en... Der. Ej, oh, sorry. Goddammit. Sorry, Brent. Brent, vil du prøve... Læg... Ej, hvor irriterende, det lægger lidt. Det lægger meget småt. Nå, okay. Bare prøv at hoppe igen. Sådan der. Og så... Og så skal jeg lægge min blå der, lige så snart du flyver. Tror jeg. Ja, 2 sekunder. Okay. Bare lige igen, og så sådan der. Og så bare gå igennem døren. Nå, awesome. Og så er det, at min orange der så skal blå der. Og så går vi sådan der. Sådan der. Er du danset foran kameraet, eller hvad? Ja. Hey, hvorfor fik jeg ikke præstation? Nå. Underligt. Jamen, det går. Hov, hvad laver jeg? Den er fuck. Eller vent, hvad? Nu lækker det ikke mere. What? Har vi ikke lige været der? Vi skal den her vej, vi skal den her vej. What the fuck? Har vi ikke lige været der? Eller? Nå jo. Det lige var det så. Vi skal den her vej, ved jeg. Nu skal vi nedad, så vi prøver bare ind der. Sådan der. Med byen. Og så der. Wow. Jahoo! Er du med? Ja, det er bare, det er virkelig ærgerligt, det lækker. Nå. No. Jeg ved ikke, falder det ned, eller? Nej. Nå, bare for en sikkerheds skyld, så ligger den der. Vi skal den vej, så vi går sådan der. Prøv vent. Kan du lægge din... er der en der? Nej. Sådan der. Er der en der? Nej. Den der. Og vent. Kan du lægge din der? Kan godt. Ja, og så læg din der. Ja. Så hvis jeg... Nå, det kan jeg jo ikke. Fordi hvis jeg lægger min der, så kan du ikke komme forbi der igen. Dammit. Nå, så skulle du være på den anden side. Det kan vi ikke. Men den her. Åh, det kunne vi også have. Den der er ikke noget på den anden side, så... Nå. Jeg ved ikke lige... der er også en der. Nå ja. Hvad gør det der? Der er en platform der. Hvad skal vi gøre der? Wow, no! Jeg er død. Oh, sorry. Sorry. Det gør ikke noget. The hell? Sådan der. Sådan der, så hop. Og hop. Men hvad fanden skal vi så gøre? Nå, okay, så skal jeg lave en portal der. Hvor? Og så her, der. Nå, ja, okay, det giver god mening, ja. Kommer du med? Eller hvad, tror du? Nå, ja, der skal jeg også med. Så er det bare med at tænke, hvordan man... Kan jeg ikke på en eller anden måde resette den? Jo, jeg lægger den bare der. Okay, jeg tror, jeg er klar. Sådan der. Nej! Nå, ej, det var måske ikke en god idé, at... Vi gør det samtidig, nej. Det skulle vi ikke have gjort. Jeg gør det... Jeg hopper ned i os. Jo, man skal gøre det alene, tror jeg. Ja. Nej, hvad lavede du? Jeg lavede selvmord, så jeg også kunne komme herover. Nej, men var der ikke kommet forbi? Nej, jeg kunne jo ikke komme videre. Nå. Så jeg lavede bare selvmord. Nå. Nå, hvor fint er det. Hvad der går? Wow. Sådan der. Hua! Bare gør det samme, som du gjorde før. Ja. Og så tror jeg, jeg skal lægge min. Der. Sådan der. Og så kan jeg lægge min der igen.
Og så kan jeg, og så kan jeg nu gå forbi den. Eller gå derover. Så er du klar? Ja. Ja. Sådan der. Ja, ja. Læk. Proves the humans wrong. They described it as impossible, deadly, cruel, and one subject even had the nerve broken. Oh, shit. Of course, the humans only had one try at it. You can just keep trying. Lord. Men jeg vil i hvert fald anbefale, at du prøver spillet. Mhm. Men det var sygt. Jeg prøvede at finde på nettet i år. Det kostede 1000 kroner eller sådan noget. Det var virkelig sygt. Man kan ikke få det på Coolshop. Ja, ja. Jo, kan man ikke få det i Coolshop? Nå, men jeg kan ikke få det på Coolshop, fordi det er sådan et rimelig gammelt spil, men... Men det er mega fedt. Ja. Mie. Åh, dejligt. Den her, den lægger jeg ikke lige her. Lol. Jeg tror, det var fordi banen var for stor til, at jeg kunne klare det. Lol. Ups. En anden. Ah. Det skulle lægge den blå der. Nå, lige meget. Gør sådan der nu. Sådan der. Jeg går dernede. Og der skal jeg hen. Og så... Hvad gør jeg så? Den der måske? Nope. Kan komme der. Ah, ja. Så er det... Jeg er lidt forvirret, hvor skal vi hen? Vent. Nej, læg din der. Ah, okay. Eller kan jeg? Og så læg din der. En anden der. Sådan der, så... Kan jeg på den? Der! Sådan der! Også. Kan du komme forbi? Hvis du ikke kan det, så er det lidt. Ah. Og der. Come on! Og der. Nå, det kan du ikke. Okay, så to sekunder. Sådan der. Prøv nu. Okay. Så kan det være, du kan komme på. Oh sådan yeah! Der. Sådan der. Hey. Jeg tror, det stadig lækker for mig. Hør det? Ja, det gør. Det er ikke særlig sjovt. Det er godt. No! No! Hvad? Nå, så... Ja, yeah, sorry. Sorry. Fuck. Hvad så nu? Skal jeg gå tilbage? Ja, det gør jeg lige. Det gør ikke så meget. Jeg kan måske lige prøve sådan der. Og nej, det er lige meget, jeg går, lige forfra. Eller okay, jeg går lige forfra. Nej, der er en rød der. Ja. Mm. Så det er din. Så hvis jeg lægger, så skal jeg lægge min der. Og jeg skal lægge min der. Og så kan du gå igennem. Hop på portalen. Ja. Og så læg din her. Nej. Læg din derovre. Sådan der. Og vent, lavede jeg en rød? Ja, det gjorde jeg nok. Jamen, den er væk nu. Oh shit, jeg laver lige en gang til. Hvis du kan faktisk godt måske hoppe herfra, så gør det. Oh. Kan du det? Hvis du kommer herover, så kan det godt, ja. Du kan hoppe, og så gør det. Mm. Jamen, jeg har ikke... den der... Jo, den er sat til nu. Hvad er det, du har taget? Jamen, jeg mener den der mærkelige... Hvad? Hvad nu den hedder? Nej, jamen, det er det, jeg siger. Lad blive her. Kom her. Kom herover. Kan du ikke ramme den der? Herfra? Nej, hvor jeg er. Gå tilbage. Gå lige okay, tilbage. Okay, sådan der. Nu har jeg sådan det. Der. Okay. Og så ram. Vent lidt. Lavede du den? Nej, det er dig, der har lavet den. Det er fordi, du har sat den derovre. Okay. Jo. Ja. Så, ja. Okay, point. Sådan der. Jo. Oh. Hey. Print. Det er for... Sådan der. Og så bare putte en rød der. Ja. Sådan der. Prøv lige, jeg skal gå ind først, tror jeg. Eller vent. Ja, det skal du. Nej, lad vent. Nej, vi hopper bare. Gå bare ind. Bare kom her. Sådan der, så går vi ind. Ja. Sådan der. Lol, her lægger det ikke, what the fuck. Og nu lægger det igen. Lol. Ej. Sådan der. Hvad går... Okay, den der. Prøv at lad mig lige se, hvad det... Lad mig lige tjekke, hvad der er derovre.
Ah, okay. Så ligger en der. Du skal nok ikke have gået igennem den, men okay. Nå, okay. Sorry. Sådan der. Hvor det tjener noget, det lækker. Du kan komme over til mig, hvis du vil. Ja. Hvad fanden skal jeg gøre? Altså bare gå op på broen. Det kan jeg ikke. Jo, det er lige gjort. Nå, på den måde. Okay, jeg tænkte lige. Nå, ind i portalen. Kan vi så noget her? Kan vi? Det tror jeg ikke engang, vi kan. Tror du det? Jo. Vi kan heller ikke hoppe tilbage der. Prøv at der er en... Okay, der er faktisk en portal, der går der. Prøv at... Sådan der, og så... Hvis jeg laver portalen... Jeg ved ikke. Så kunne jeg lave portalen? Ja. Jamen... Ja, okay. Det giver ikke nogen mening. Jeg kan bare godt lide at være klog. Op, nej. Prøv at... jo. Jo, prøv at... Sådan der. Bare bliv der. Nå, okay. Wow, det var tæt på. Nej, men det... Der er en bro der jo, så... Det burde ikke ske noget. Sådan der. Og så... Nå, altså putte en der. Kan du det? Wow. Hvis du putter en der, og så en der. Altså portals. Og så en der. Sådan der. Så kan det godt være, jeg kan flyve afsted nu. Hvad var det, jeg puttede derovre? Fuck. Nå, ja, det var... Blå. Ja, det var blå, så jeg skal lige en lille der. Sådan der. Awesome. Men så tror jeg faktisk, hvis jeg går sådan der... Og... Og så den her? Ja, hvis du kan... jo, put en der. Og så put den røde der. Åh, oh, ja, okay. Nej, men det skal bare gå tilbage igen. Bare gå tilbage igen. Og så, hvad er det, der hedder? Ja, så putte en rød, nej, ikke en rød, en gul der. Åh, oh, nej, det er en rød. Sådan der. Fuck, det så sygt ud. Og jeg puttede en blå der, så det er en lille ask på der. Så hvis jeg går videre nu. Sådan der. Awesome. Så prøv at gå tilbage. Hvis du kan det. Eller det kan du jo godt. Ja. Bare gå tilbage til, hvad det hedder. Start. Nå, nej, det kan du jo ikke. Fordi at... Er der en bro et eller andet sted, jeg kan putte her? Ja! Nej, jeg kan ikke skyde der, pis! No. Der er heller ikke nogen bro heroppe. Okay, der er du ikke kommet derop, kan du det? Nej. Nej, måske kan jeg skyde en portal der. Ja, hvis du står der, så kan du skyde måske derovre. Oh, der. Kan du det derfra, hvor du er? Nej, jeg kan ikke. Nej. Kan ikke se. Fucking hell. Skal vi så gå et forfra igen? Jo, I gør det bare forfra så. Bare med dig. Altså, vi gør det samme. Vent lidt. Jeg tror, jeg har fundet noget andet nu. Ja. Jeg kan også bare skyde en der. Nu? Jeg tænkte på, kunne du lave en portal tæt på her? Ja. Okay, gør det. Point, der. Sådan der. Fordi så kunne jeg... Ja, så gå tilbage der. Ja. Fordi så gør vi bare det samme, som vi gjorde med... Eller så gjorde vi bare det samme som dig, som vi gjorde med mig nu. Ja. Så bare putte en der. Og så hjælper dig med at skyde en der. Der. Bare gå ned. Nå, ja. Hvor skulle jeg? Her. Nå, også. Sådan der, og så er det, jeg skyder en. Nå, jeg bare går dem gennem der. Ja. Kan jeg skyde en der? Ja, det kan jeg godt. Så hvis jeg lægger en lille der, så bare gå igennem. Nå, ja. Eller vent. Ja, bare gør det. Ja, så kan jeg hoppe her.
Og så er det, du har skudt den gule der, så er det den anden farve, du skal skyde så der. Så er den rød, ja. Ja, ja. Og så... Sådan der. To try and make this course more exciting, I asked the reassembly machine to not reassemble you. He refused. No. I understand. Oh. That would be like asking me not to test. Hey, fuck that. Yeah, yeah, that would have been exciting. Jeg tror, jeg kunne få en anden... Det, ikke? Jeg burde få en anden præstation. Om de gør dem bare... Det har jeg måske fået, så... Der er nogen, der skriver til dig. Åh. Måske er det det, der lægger for meget baggrund eller noget. Det ved jeg ikke, jeg har allerede... Jeg har nogle ting åbne i hvert fald. Åh. Oh. Okay. Sådan der. Åh. Oh. Kan man gå igennem her? Du kunne også bare skrue lidt ned fra... Åh, oh, shit. Ah! Der var det død. Ups. Lol. Der... Så putter vi en der. Hvad var det? Nå, jeg så... Vi kan ikke komme igennem derovre. Jeg kan ikke gå under den. Jo, kan vi gå under der? Nej! Jo. Ja, du kan ikke skyde... Jo, du kan godt skyde igennem, ikke? Jo, så skyde en der. Vel lidt. Nå. Sådan der, nu lagger det ikke, eller jeg har skruet grafikken lidt længere ned. Nå, ja, okay, fint nok. Men prøv at skyde en der. Nå, ja. Og så skyde en derovre. Og awesome. Hej, hvordan går det? Nå, du kan ikke se mig. Lol. Så var det ekstra der. Oh, fuck, shit. No. Oh, sorry. Jeg skulle lige til at drille. Nå, no, sorry. vent. Sådan der. Yay. De ting, vi siger, vi fik på ham alligevel. der. Men der er sten på den anden side. Så hvis du kunne putte en... Så her. Måske der. Åh oh, ja, hvordan gjorde du det? Det her, nå. Jeg ved ikke. Nå, det er fordi du putte en der. Nå, det er fint, ikke? Lige meget. Wow, det kan stadigvæk skyde mig lige her. Sådan der. Ja, yeah, ja. Oh shit. Der. Og der. What the hell? Nå, no, det er fordi der er en ting, der er godt fint. Kan ikke komme igennem? Fuck. Nå. No. Kan jeg ikke den side? Nej. Wow. Jeg putte en der. Put den røde der. Sådan der. Oh shit. Ikke gå derind. Nå, så er det der, du skal tage den der... Jamen, hvor skal jeg lægge den henne? Jeg har lagt den der, men nu skal jeg lægge den anden henne? Der eller hvad? Oh, fuck. Sådan der. Kan nå ja, du skal bare lægge den deroppe, ja. One! De er ikke seriøst, men... Er der... Nå, jeg vil kunne lægge en der. Eller hov, vent. Sådan der. Og så skal du lægge din dernede. Læg din lige under os. Nå, ja, okay. Sådan der. No. Hvordan får vi den der så? Den bringer cuben ned. Vent, hvis jeg... Okay, det er en blå. Skud der. Oh god. Oh yeah. Jeg får lige hørt. Fik du den? Åh, oh, shit, du er tæt på. Sådan der. Og så flytter vi den lige derovre. This was another test no one had ever completed before you two. Sådan der. Oh, the science we used to learn with this test. Now, the test is useless. Lol.
faktisk være, at jeg skulle lave en let's play på på den hedder på .hack. Der er sådan en manga, vidste du det egentlig? Der er også en manga. Er der det? Ja, den er også på dansk. Cool, virkelig? Ja. Awesome. Det burde man læse i hvert fald. Den er mega nice. Yeah. Wow, shit. Men jeg kender noget, der hedder hack. Er det det, du mener sikkert? Noget, der er hack? På dansk? Det hedder .hack. Hedder det det? Eller punktum hack, hvis man gerne vil oversætte den direkte. Nå, Damn. Oh, shit. No, you're dead. Man. Ja, yeah, du er stadig live. Hvordan er det? Au. Øv. Ja. Stop med det der. The hell? Sådan der. Nu vil det gøre mig også, din svin. Jeg skal ikke gå den vej. What the hell? Så skal vi på en eller anden måde komme derop. På. Det kan jeg gøre. Hvordan det? Nå ja. Nå, vent, pas på. Så er det whoa, du. Oh shit. Ja. Sådan der. Oh fuck. Nå, sorry. Ej, lidt høj. Vi skulle lidt højere op. Vi skulle lidt højere op. Sådan der. Og så prøv at gøre det igen. Læg din der. Okay. Sådan der. Så vi selv ligger min cirka der. Så løb. Ah, jeg kan ikke nå det. Wow. Bare blive ved. Vent. Prøv lige at gå væk. Den skal lige, den hedder, ret sin vinkel. Nå, vent. Lidt af der. Sådan der. Prøv at gå igennem nu. Eller hvis du, nej, vent. Sådan der. Hvor flyver vi egentlig hen? Det ved jeg ikke. Men bare prøv at gå igennem. Okay. Og så, der. Hvad videre? Jamen, Nå, det er fordi du gik, helvede. Jamen, det var det. Nej, du skulle have lagt den ene der. Ja, du skal have lagt den der. Kunne du ikke? Okay. Oh fuck. Sådan der. Så skulle du lagt den netop, og så gå igennem. Mens jeg lige lagde en ovenover. Sådan jamen, der. Så bliver jeg skudt. Nå, okay. Ja, nu forstår jeg. Sådan der. Kan du se et eller andet? Vi kan. Der. Print. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan pege på det. Fuck. Der. Læg en der. Det er der? Jeg kan ikke pege om. Sådan der, så læg en ovenover dig. Så kan du flyve. Okay, awesome. Wow. Så lydes. Jeg ramte den. Ja. Hvordan fanden kommer jeg så forbi? Sådan. Nej, det gør jeg bare det samme sikkert. Sådan der. Og så lægger jeg min der, og min der. Så ser vi Geronimo. Sådan der. Du skriver Jacob til mig, på Steam. Nå, hvad skriver du? Eller, skal vi holde en pause så? Ja, skal vi ikke lige pause? Jo, det gør vi lige. Sådan der. Okay. Okay. Nå. Nå, det kan man ikke. Så skal vi sådan der. Kan de skyde mig, hvis jeg er der? Ja, det kan de godt. Okay. Så nu går jeg lidt længere ned. Jo, jeg har en idé. Jeg sidder bare her. Sådan der. Så kan de ikke skyde mig. Så kan jeg lave en port. Hvad gjorde den egentlig? Den lavede den der. Nå. Hvad er det så? Hvad så? Jeg kommer lige med dig. Hvad skal jeg så nu? Og så lægge en der? Så. Ja, måske der? Hvad gør den så? One! Yeah! Hvad gjorde den?
Hvad? Åh, oh, hvad? Det her. Åh. Oh. Okay. For eksempel her. Sådan der. Kommer der lige nogle bolde hen til dig? Til mig? Åh. Oh. Okay. Du skal bare dukke dig hen. Jo. Oh. Hvad svandt den egentlig? Nej. Bare giv mig. Kom her. Okay. Ah, fuck. Pas på, de kan... Okay. Hold, shit. Hvad skal... Jeg skal have stået foran den. Jeg skal have stået foran den. Min fejl. Oh. Sådan der... Au! Den der. Vent lidt, måske kan ja, jeg også... Prøv at gøre det igen. Prøv at gøre det igen. Åh, ja. Sådan der, så fik jeg en sten. Bare gør det. Bliv ved med at gøre det. Okay. Nej, så dør den anden. Eller dør. Eller forsvinder sig. Nå, hvad er fuck? Jeg lagde en der. Nå. Jeg skal få fat i en i de der kugler der. Eller i kuglerne, de der firkant. Jaha. Men du kan også bruge kuglen i stedet så. Men kan jeg nemlig nu få faldet ned så? Nå, men det var fordi... Sådan der. Nej, men den falder ikke ned. Nå, det gør den ikke. Okay, fint nok. Bliv ved. Hvad giver man mere? Nej, men så forsvinder bolden. Nå, no. No, okay, fint nok. Oh shit. Nå, no, jamen så gør jeg det også bare. Det går sådan der. Oh fuck, oh shit, dårlig idé, dårlig idé. Oh shit, no. Did you know the reassembly machine has other things it could be reassembling? Vent. Sådan der, og sådan der. Oh shit. The hell? Yay. Blue is back. Testing can continue. Lul. Måske kan jeg... Nej. Vi kan ramme mig. Okay, så hvis jeg lægger en... Jeg skal fandme være hurtig nu. Oh yeah. Sådan der. Ja, hvordan kom du forbi? Bare ved at være hurtig. Åh. Oh. Okay, pas på. Jeg tror, vi skal have en portal. En portal der? Den der portal der. Og så kan vi skubbe den væk med den der ting der. Den der ting. Dammit. Kan man ikke? Ja, ting. Dammit. Jeg tror ikke, jeg er kommet herover. Okay, jeg kan ikke få fat i den. Nej. Prøv at. Det må du dø. Okay, nej. Ja, ja. Jeg er bare der med dø. Nul, ikke dø her. Du kan også bare hoppe ned her. Ja, men prøv at komme om til, prøv at komme, hvor jeg er, hvor jeg er. Nej, altså. Wow. Døde du? Nej. Nej, det er det. Men det, det. Stadig komme ind. Ja, ja, det er det. Kan du komme ind? Nul. Ja. Se, det er det, jeg siger. Nå, jeg ved ikke om det var sådan, jeg ved ikke om det var sådan, det var meningen at gøre, men det var sjovt nok. Nu er du alene, hej. Kan du ikke, prøve lidt at stå? Nej, jeg gider ikke. Oh shit, de jammer allerede herude. Hvad? Når jeg bare kommer ud. Nå, ja ja, men det var sjovt nok, nå. Så vil jeg gøre en der, og en der. Au. Au. Stop med det der. Du skal ikke, gået frem, så ser de mig nemlig. Okay. Sådan der. Go, go, go. Så der, jeg er tilbage igen. Ups. Oh. Min fejl. Kan jeg ikke lave en portal et sted? Lad os det, jeg siger. Kan du ikke lægge en portal? Jo, lægge en portal. Nej, det kan du ikke. Glem det. Lad være, lad være. Nej. Lad være. Eller hvad? Oh. Ja, hvorfor gik du tilbage? Vi burde kunne fjerne de der. Ja, det ved jeg godt. Det var meningen, men glem ja, det. Ja, vent. Nu har du den der... Det her. Nej, det er sjovt, vi åbnede den. Og du kom forbi den, så det burde være muligt.
Nej, okay, jeg ved, nu vil jeg forbi. Nej, men vent, vi kan lige dræbe de der to der. Nej, det gider ikke. Se, nu har du... Nej, vent. Hvem er nu er forbi? Bare løb. Okay. Bare speedrun. Nå, hvad laver du? Nå, okay, bare gør det. Så speedrun afsted. Så. Lol. Awesome, det er sikkert. Bare sådan... Jeg tror faktisk ikke, det var det, der var meningen med det. Nej, men det er fint, ikke? Det er genialt tænkt. Ja. Yeah. Det er bare ingen, der gjort før. Nej, det tror jeg ikke. Lol. Ja, det var sjovt. Jeg ved ikke, om det var nemmere, men det var fint, ikke? Ja. Yeah. Kom nu. Please. Go. Tak. Åh, oh, det er sidste level. Nice nok. Accidentally forgot to put security DVD in the player. I am sure it happened by accident. But why don't you put it back in the player? Okay. For safety. Okay. Okay. Oh, der er en laser der. Okay, Dolan. Ja, okay, Dolan. Lol, kan I komme herind? Jo, nej. Oh. Ja, det kan så ikke. Jo. Det kunne godt være, man kunne grave herind. Ja, det var så. Ja, det kan man også. Hvad? Ja, man. Jeg ved med det. Nå, jeg ved ikke, om det er meningen. Nej, det er det ikke. Nej! Den igen. Bunk. Hey, læg den af sådan. Nej! Nå ja, hvis jeg laver en portal her og her, kan jeg tage fat på den? Hvor? Nå, den er, nå, derovre, det har jeg ikke set. Ja. Værsgo. Tak. Og nu kommer jeg til at tabe den. Ah! Der er den nu. Ja. Åh, nej! Slap med at slippe den! Sådan. Sådan det! Nu slipper du den ikke. Hvad? Test. Ja, okay. Ja, så. Sådan der. Oh, sådan der. Wow. What the hell? Well... Åh, jeg kan godt huske, den her demo svær. Åh, der er en lysbro der. Nu sætter der sådan der. Og så kan vi komme op på den. Jeg ved ikke. Men så stopper den, gør den ikke? Eller... Nå, okay, det kunne vi ikke. Nå, det kan vi heller ikke, fuck. Okay. Hvad så med... Jo. Hvad er det her for en knap for online? Jeg ved ikke. Nå, jeg tror det er, den rykker ny. Gør den ikke? Jeg ved ikke, hvad den gjorde. Nå, det er fordi den lysbro der, den bevæger sig hele tiden. Nå, jo, jeg tror faktisk, den der online knap, ikke? Der kommer der en kugle, eller jo. Nej, den var, det var kommet allerede i forvejen. Der! Vent. Der. Og så... Der. Åh, sådan der. Okay, læg en der. Ja. Hvis jeg er her. Kan du lægge den anden sted? Og en... Kan du det? Jo, der! Kan du det? Hvor? Der. Nå, ja. Sådan der, så kan du få fat i den, kan du ikke? Måske... Kan du få fat i den? Næh... Er den for langt væk fra dig? Nej, den kan jeg ikke. Nå, okay. Så er det, vi kan... Fanden... Den kommer den vej. Hvis jeg hurtigt, så kan du måske få fat på den, hvis nu jeg hurtigt trykker derop. Vent, der. Og der. Hvad siger du? Altså, når du nu har været blevet skubbet af den her ting, ikke? Ja. Så kunne jeg hurtigt trykke på derop, for at, Jamen, det kan... Når du nu lander hernede bolden. Ja. Ja, jamen det er fordi... Nej, den kommer ikke derover.
kommer ikke igennem der. Nej, nej, jeg mener her. Her omkring. Jamen, du kan ikke lægge nogen der. Jo, lige der, hvor den der ja, ting er. Ja, ja, det kan du godt. Hvad du vil med den der. Prøv at vente og se. Okay. Nu skal jeg lige komme en bold til. Sådan der, og så ryger den ud der. Godt. Ah, okay. Åh, så kan du få fat i den, ja. Eller, ja, du kan få fat i den, så. Kan du ikke? Måske. Jo, det tror jeg faktisk. Sådan der. Og så. Nej. Det tror jeg ikke rigtigt. Men hvad fanden, vi er nødt til at stoppe den der. Så den skal være der. Oh. Men kan du lægge den andre steder egentlig? Ups, oh. Du skal nok lave en portal. Oh, ja. Sådan der. Goddammit. Hvordan ellers? Jo. Kan du ligge ind der? Nej, jeg kan ikke. Oh, fuck. Fordi den her. Hvad så hvis jeg ligger ind der, så kommer den bare derop af. Men det gør ikke nogen forskel. No, nej, vent lidt. Nej, jeg tror nok ikke rigtig, kan jeg lave noget. Hvad så? Hvad er meningen med den der så egentlig? Den er der bare. Den burde da bruges til et eller andet. Men lige lidt. Hvis du satte en rød der, så ville den komme igennem dernede. Jo! Nå, det kan... Oh fuck, det kan du jo ikke. Nej. Det har du jo ikke. Jeg vil bruge. Det eneste jeg kan tænke på, det er der, men hvad skal du ellers så den der til? Jo, jeg tror jeg har en idé. Men kan jeg lægge en der? Nej, det kan jeg heller ikke. Okay. Hvis du lagde en... Okay, nu går jeg gennem der. Jeg har en idé. Det du kan gøre, det er at putte en rød der. Og så efter det, når den har rødt igennem den der, ikke? Ja. Når den er rødt igennem den der, så tager du en rød der, tror jeg. Ja. Hvis du kan nå det. Jeg ved ikke, om det har noget med momentumet at gøre, så kan det blive lidt langsommere af det. Se, så gør den det der. Falder den hurtigt ned. Bare, nej. Altså, du lægger en hurtig rød der. Og så flyver den jo igennem dernede, ikke? Kan du huske det? Ja. Ja. Så er det, at efter den har gjort det, så tager du en rød derovre hurtigt. Hvis du er med på ideen. Så jo. Du forstår, hvad jeg mener. Tror jeg. Jeg prøver. Altså, når den går igennem der, så er der. Så. Men hvordan? Den kan ikke ramme hullet der. Jamen, nåede den det ikke? Lol, what the fuck. Men vi gør det bare igen. Prøv at gøre det igen. Ja. Det virkede heller ikke. Men... Nej, den gjorde den det samme. The hell? God damn, jeg ved det nu. Jeg er så tæt på at blive færdig med det her. Jeg prøver lige at gå herud. Og så prøver lige at gå derind. Den der skal være der. Så den ryger derned. Jeg kan ikke sende nogen måder. Prøv at gøre det samme som jeg gjorde før. Altså at lægge en portal der og en der. Så lægge en der.
Hvor er den blå ryger hen egentlig? Så ryger den derhen. Se, så ryger den hele vejen der. Ja. Ja, så det er den blå, der ryger der, så skal jeg blå der. Hvor røg den hen? Hvad da? Hvad? Hvor røg den hen? Nej, den røg igennem der. Jeg aner det ikke. Nå, prøv at gøre det igen. Åh, der! Den er jo bag dig! Den er fandme lige om bag dig, mand! Gjorde den det? Ja! For helvede! Prøv at gøre det igen. Prøv at gøre det igen. Okay. Og så kigger med dig lige om lidt. Nu, kigger med dig. Hvorhen? Den er lige om bag dig! Hvorhen? Hvor har du din portal hen? Nej, jeg har ikke en portal. Men bare kigger med dig bagefter. Altså, den ryger jo derned to gange, ikke? Men det kommer bag dig bagefter. Prøv at lægge en deroppe igen. Okay. Og så kig om bag dig. Okay. Nå, okay, der. Kan du ikke se det? Nå, ja. Det er derfor, jeg sagde, at jeg skulle tage den. Nå. Okay. Men bare lægge en der igen. Ja. Så sådan der. Er klar til at gribe den? Ja. Den var forbi dig. Var den? Ja. Jo, jeg skulle ikke se den. Nå, den var der. Okay. Nå, hvordan kunne jeg få fat på den? Og lægge en der igen. Okay. Altså... min fejl. Jeg gjorde det lidt for tidligt. Okay. Sådan der. Se, der er der! Der er der! Jeg fik den. Der er den endelig. Ja, ja. Åh godt, endelig, mand. Nu er hele tiden om bag dig, mand. Jeg er nødvendig om hele tiden om bag os, så vi så den slet ikke. Jeg så den ikke. Hey, Mr. Chair. How you doing? Mr. Chair! Nå, skal vi ikke tryk? Ja, okay. Hvordan var det, man gjorde det? Hov. Vil du tælle? Ja. Okay. Vi tager Mr. Chair med os. Så har vi to Mr. Chairs. Nå, jo, det tager jeg. Oh shit, vi har flere. Ja, vi har to. Nå, jeg tænkte bare på missioner. Nå. No. Det var den her, der var svær. Men den anden var også svær. Vi ses, Mr. Chair. No! Hey, hvad lavede no. Han døde. No. Ved du hvorfor? Fordi han snakkede pænt til mig. Eller, nej. Lol. Hvad? Jeg snakker ikke med pænt. Lol. Dang. Hov, var det mig, der tog det? Nej. Jeg tog ikke, Mr. Chair. Hallo? Kan vi noget her? Ja. Vi kan gå derned. Men er det en fordel? Nej. Hvad er meningen? Lol. Noget med, jeg tror... Der er hvis du laver en portal... Der er noget med momentum at gøre her, vi skal lægge en der eller sådan noget. Vil vi gøre lige en af os? Er vi ikke det? Nej. Noget med, at du skal flyve. Ja, men For eksempel, du skal flyve der. Jeg laver to portaler der. Men hvordan får jeg momentum? Du laver sådan en der, ikke? Den der. Ja. Og så måske så tager du der er også en der er ikke op der. Ja. Så, nå ja, så der. Så måske hopper du til den, og så laver jeg en portal. Så er det der med på momentumet. Og sådan en der. Portal der. Ja. Og så er der noget med, at jeg skal lave en en eller anden. Så skal du lave en der eller sådan noget. Så jeg kan flyve derover, ja. Men så er jeg nødt til at lave en anden form for blokering. Ja. For eksempel. Der, prøv at der. Prøv at så prøv at lægge din derovre. Ja. Okay, det var forkert sat.
det er da i hvert fald tæt på. Lad mig lige prøve igen. Sådan der. Hvor skal jeg så lægge min hen? Måske skal du lægge den der i stedet for. Jamen så forsvinder din jo godt, ikke? Eller for så kan du... Så forsvinder min bagefter, hvis du lægger den derovre, gør det? Jeg ved ikke, Okay, det er det samme. Ja, det var det, jeg sagde. Den vej. Måske så ryger jeg bare der. Jo, jeg har en idé. Jeg skal bare lige lægge den et sted, som ikke er... Jeg ved lidt, hvis jeg lægger den ind der. Så flyver jeg bare den vej ned. Bare vent. Nå, fordi det virkede ikke. Nej. Nå, det var fordi den forsvandt. Den lidt. Nå, meningen var, at jeg skulle prøve at lægge en portal der, så den... Så, eller lige så snart jeg faldt ned og fløj gennem her, så skulle jeg lægge en portal, sådan at det, når jeg var nået op sådan meget højt overvækker, så var det, at jeg kunne lægge, så kunne jeg lægge en hurtigt der, og så ville han have grebet mig eller sådan noget. Ja... Hvis du forstår, hvad jeg mener. Tror jeg. Lad mig lige prøve noget igen. Jeg er lidt blank. Rønt. Sådan der. Bare lad være med at gøre noget. Lad være med at gøre noget. Okay. Skal lægge en... hvor er den? Nå, der. Forvirrende. Sådan der. Ja, så rammer jeg der nemlig. Men så er det, jeg kan... Hvad er det, jeg lagde derovre? Du er en... Nå, ja, okay. Du er en lille der, var det ikke? Var det ikke en lille jeg der? Du er en blå, måske jeg. Der? Måske sådan nu? Ej, det var i hvert fald tæt på. Nej. Nå, men det kunne godt være, fordi du sænkede lidt farten, fordi... Nej. Nej. Det var det ikke. Det var det ikke. Nu lægger det også lidt for mig. Damn. Nå, lad mig lige prøve noget igen. Blå, der. Point. Så var det alt. Helvede! Sådan der. Sådan der. Ja, men det er ikke endnu. Så er det, at vi... Hvis jeg lagde en... Der, så vil der komme. Ja. Point. Den. Dammit. Sådan der. Og hvad så nu? Nej, vent lige lidt. Nej. Lige så snart jeg flyver igennem den. Puttede din derovre, ikke? Men ikke gør det endnu. Hvis du puttede en derovre, ikke? Så er det, jeg så hvis jeg havde hurtig momentum nok, så kunne det være, jeg kunne nå at så skyde en prol derovre på den anden side. Okay, prøv lige. Giv mig lige to sekunder. Der. Ja, yeah. Sådan der. Okay, prøv at så skyde mig afsted nu. Okay, som... Altså der?
Ja, lige 2 sekunder. Eller der? Ja. Nå nej, altså læg din derovre. Hvor han altså... Derovre, ja. Der hvor din portal er? Ja. Okay. Nej, det virker... Nej, det er ikke det så. Goddammit. Ah! For helvede. Nu ved jeg ikke, hvad vi skal gøre. Er der heller ikke noget der? Nej. Nå, jeg har ikke noget overset noget, har vi det? Nej. Nå. Ups. Oh shit. Ups. Det var lidt skævt, den her. Ah, goddammit. Mr. Chair, hvad skal vi gøre? I don't know how I'm gonna... Men hvad skal vi gøre, bro? Det er bare det sidste stykke. Nå, du var bag mig. Ja, nå. Jo! Åh, for helvede, jeg tænker på det. Okay, stil dig der, lige under den der. Ja. Stil under den der, og så læg en portal der. Nå, altså nu? Ja. Sådan der, okay. Så burde du skydes den vej. Og så hvis jeg skyder min der. Okay, nu skal jeg passe på. Jo, jeg har det. Okay. Er du klar? Ja. Sådan der. Nå, ja, for... Awesome. Shut up. Nu kæft, jeg ved om dig. Ja, man. Nå, no, vi glemmer Mr. Chair. Nå, lige meget. Mr. Chair gjorde en god offering. Ja. Nå. Han er bare stolt af os. Ja. Ja, man. Ja, man. Åh, goddammit. One. Ja, bare løb bare dø, så. Kan vi dø her, egentlig? Jo, det kan vi ikke. Nå, vi ikke dør! Hop mig fast! Ja, hvordan gør vi det? Åh. Åh, goddammit. Jeg lander her. Åh, oh, damn. Ja. Åh, god. Det tog faktisk ret lang tid, synes jeg. Ja, det gjorde det. Jo, det tog faktisk en del tid. Det var spanerne, de var lange. Goddammit. Ja. Men endelig er vi færdige. Ja, yeah, vi klarede nummer... Hvad var det nu? N3. 3? Ja. Det var det, C4. Wow. 3'eren, wow. Vil du sige, det var 7 i alt, eller hvad? Åh, ja. Låste... præstationen låste op ved brobygning. Awesome. Hvor mange er der overhovedet sådan? Oh god, yes. Hvad? Hvor mange er der overhovedet sådan? Du sagde, det var 7. Var der 7? Ja, du sagde, det var 7. Oh. Nej, jeg sagde... Nå, nej, jeg sagde baner nu. Eller team buildings. Nå, ja, banerne. 1, 2, 3, 4. Okay, der er faktisk kun 4. Nej, der er 5. Nå. Der. Der er 5 der. Hvad gør den der? Åh. Hvor kom med? Hvor? Herover. Hvad er du? Gå igennem hullet. Og det er... Hvad gør det? Wow, shit. Er det nummer 4? Jeg tror... Nej, det tror jeg faktisk ikke, det er. Er det slutningen? Nej, jeg tror det her det nummer... Det er... Ja, slutningen. Jeg tror det her det er en af de sidste. Ekstra baner finder sted i hovedbanen. Nå! Kan vi komme tilbage? Jeg tror det er det her, det var en del af DLC. Den der var der engang. Nej, så... Men nu det hedder... Var det det? Nej, men ikke sidste bane? Det er en af de sidste, som man... hvad det hedder... Deres DLC. Ja, det ved jeg godt. Men er det ikke der, hvor... Nu skal jeg heller ikke spoil for meget. Men det ved resten sikkert godt, hvad der sker i. Men det er jo der... Det er jo afslutningen i hvert fald.
Så ja, der er fem. Nej, vent, der var fem, og så okay, der er seks. Jeg mener nok, det her, det, den der, der er der, det er slutningen. Ja, det er det. Så der er seks. Jamen, så ved vi det. Så er vi nu kun nede halvvejs. Yay. Nå, nej, det er DLC'en, der er der. Ja, ja, men er det ikke slutningen den, også? Den der nummer fem, det er slutningen her, den rigtige. Tror du det? Ja, det tror jeg. Nå, men så er vi nu cirka halvdelen i hvert fald. Det er også fint nok. Så ja. Vi ses til næste gang. Hej.